Goddag og velkommen. Vi har modalverber. Yes, og modalverber det er en gruppe af hjælpeverber, der hjælper den talende med at udtrykke en måde at forholde sig til det, der bliver sagt på. Modalverber de udtrykker altså ting som sådan nødvendighed og pligt og mulighed. Og på dansk, der kunne et eksempel så være, at du bør ikke gå derind, eller han må bare se hende, eller sådan noget. Det er sådan nogle slags ord. Og på engelsk, der er modalverberne så can, may, must, ought to, shall og will. Og ordene dare, need og used to anses også for at være modalverber. Og når man så skriver og taler engelsk, så er der nogle forskellige regler, som man skal rette sig efter, når man skriver de her modalverber. Og det har vi nogle eksempler på med de her fejlsætninger. Den første fejlsætning er I could brought you food. Den skal ændres til I could bring you food. Der could skal være efterfulgt af infinitiv. Yep. Og he must pay his rent, det er forkert og skal rettes til he must pay his rent, fordi at do eller modalverber ikke indgår i do-omskrivning. Derudover så skal she will do her homework ændres til she will do her homework, fordi at modalverber ikke bøjes efter tid og person, så det her flertals s eller tredje person entals s, som man normalt bruger, det skal så places. Derudover så findes modalverber kun i præsens og præteritum.